Ja, velkommen til vores nye hjem. Og har jeg fået Kirsten, hun er flyttet indenfor. Så ja. Det skal I tænke og sige, siden hun er kommet til. Det er der, ja. Ja, jeg har ikke måttet give hende ny køkken, for så var jeg sikker på, at hun flyttede ind, ja. Det skal I lige med ind og se. Hvor min plads er i køkkenet, det er lige her. Og jeg har fået det, som jeg vil have det. Jeg vil have en sådan en lille ø her, så jeg lige kan følge med i, hvad der sker. Før der stod jeg hernede og lavede mad, nu står jeg her. Så det er rigtig dejligt. Man kan se, hvad de forskellige de laver i huset. Ja, og vi har fundet så godt ud af dem. Vi har slet ikke en kante, vi skulle have slået ned eller noget som helst. Så det, nej, det fungerer rigtig godt. Det går stille og roligt. Vi snakker om tingene. Mm. Han skriver bare 10 minutter før han kommer hjem fra arbejde, og så står maden på bordet. Så det er ingen problem. Nej. Jeg kan godt lide min rolle som husmor. Mm. Så det hygger vi os med. Hun har et godt kvindegen. Ja, og her er så min butik. Jeg har en butik i Langå, men den er så flyttet herned på Jørgens gård. Bøgely, her gården jo. Og her er der rigtig plads til mine sager. Jeg får 100 kvadratmeter. Det var Jørgens skillesal før, men skal vi lade... Hav, har du også fået lov til at sende noget i min koppe herud? Jamen, når du er på arbejde, så ved du ikke, hvad der foregår jo. Mm. Så sker der ting og sager. Det må jeg sige. Det skal jo ryddes lidt ud i den gang imellem. Ja. Ja. Så det er jo dejligt. Mm-hmm. Så der er også nye barnevogne. Hvis der er nogen, der mangler, står og mangler en barnevogn, så kan vi også sælge sådan en og autostol. Og... Ja, vi er for gamle til at bruge den, ja. Så det er nærmest børnebørnene og oldebørnene, når de kommer engang, der er brug for dem, ja. Ja, så var det, jeg tænkte, at Kirsten, hun er altid så sød ved mig, når jeg kommer hjem. Så tænkte jeg, nu skulle jeg give hende en rigtig romantisk gave. Og hun kan godt lide at tage på markedet. Så tænkte jeg, hun kunne tage forskud på hendes julegave, fødselsgave. Så jeg gav hende en trailer, så hun kunne komme afsted på markedet. Og det blev jeg rigtig glad for. Det er jeg rigtig glad for, ja. Det er virkelig en gave, som der betyder meget for mig. Mm. Så den skal hurtigt tjene sin igen. Det er jeg sikker på. Det skal den nok, ja. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.